Yeah.
Selv noget i en bar, hvis man drak kaffe. Så holdt man lidt omkring frisakroner. Der var nok også sjovt om. Og jeg kan nu godt lide sådan i dag, når jeg også står og ser på vores skønne drenge, de sådan kommer i svælrøg. Jeg kan også huske, at jeg blev gift. Der er jeg ikke kjole og hvidt på, eller det er jeg leget på 35 kroner. Sådan de pæne siger frem her i dag. Jeg håber, at det er jo godt vejr nu, at vi er de yngste i familien jo. Men jeg håber, at vi får rigtig mange gode år, vi også en gang med tiden kan komme til at holde fodbold op. Og så vil jeg bede gæsterne, de gerne vil udbringe god skål. Thank you.
Hurra! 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 Og så er det langt. Hurra! Hurra!
Thank you.
partier som du både elsker og hader. Og det sidste med et ret humor selvfølgelig. Hvis vi havde taget skrimineret på det, om jeg skulle skrive noget, det ville jeg ikke, fordi så bliver det for langt, og det skal det ikke være. Men jeg kommer lige til at tænke på, at jeg kom til at høre radio, og det er jo Amerikas uafhængighedsdag i dag, den 4. juli. Det er jo en ret stor dag for amerikanerne. Uafhængige, det har I altid været begge to, men også afhængige af hinanden. Og det har så ført til, at vi står her og sidder her i dag og har det dejligt sammen. 25 års samliv, det er en stor sag. Det kan have sine vanskeligheder, det kan have sine glæder, det kan have sine sorger. Men hvis man tager det som en mand, så kan man nok holde det ud. Jeg ved ikke, der står i sangen, så var der mange ting, vi kunne nævne. Der er mange sjove besvindeligheder. Jeg kan ikke komme ind på dem alle sammen, det kan jeg ikke huske lige her nu, men med hensyn til New York, der har jeg altid troet, at det hedder New York, men altså hos Abel, der hedder det New York. Og jeg ved ikke, om vi kan erindre det slags ting. Sådan er der altså mange, mange små ting, vi kan huske. Og når man sidder og skriver sådan en sang, så ligger det faktisk mellem linjerne, og det tror jeg, at I alle sammen ved, at det gør, og kan fornemme, hvor vi vil hen med det. Men tillykke med sølvbrødsdagen, og skal vi endnu en gang udbringe et tillykke for Rutte og Ebbe? Rutte og Ebbe, din enkelte Ebbe. Hurra! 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 Yeah.
Så derfor vil vi bede alle her om at råbe.